synes, det er rigtig godt at gå til live channels. Det er rigtig sjovt, og man får rigtig meget træning ud af det. Vi har en søn, som var langt nede på et tidspunkt, både selvværdsmæssigt og konditionsmæssigt, men især selvværd, og havde brug for et boost, og havde ikke brug for at komme på et fodboldhold, hvor man var delt ind i A- og B-hold. Så vi var rigtig glade, da vi fandt ud af, at Life Challenge fandtes. Og fra første gang, så ville han ikke hjem igen. Så det har været en super, super oplevelse. Jeg har fået en bedre ryg, fordi før der havde jeg ikke gået ind i min ryg, og så har jeg fået mange gode venner, og jeg har fået flere armmuskler, og det havde jeg ikke så meget af. Spinning og walk-it. Nogle gange er det virkelig forfærdeligt, fordi man er lige ved at skrue, man er sådan lidt træt, og så skal man op, og så er det bare. Hvad er det bedste ved Life Challenge? Det er, når vi laver forhindringsbaner, sådan nede i kælderen især. Vi vil som forældre gerne vise hende, at det at dyrke sport, det giver god selvtillid, det giver godt selvværd, og det giver en naturlig træthed. Og så simpelthen give hende nogle gode vaner. Og hun har fået nogle redskaber til at kunne presse sig selv og yde sit bedste. Og det ser vi, når hun løber løb, hvor hun får placeringer. Og vi ser det, når hun er til mountainbike cups, hvor hun også kommer på skamme. So big and loud, I jump so high, I touch the clouds. Whoa.